Jamen, jeg hedder Poul Ege, og jeg er 70 år og har været med herude 2 gange. Hvad er det, I laver herude? Jamen, vi rydder lidt op i skoven, fælder nogle træer og laver lidt fuglehus, hvis vi vil det, har lyst til. Eller gør egentlig, som de selv har lyst til. Jeg tror, nogle mænd derude, der er i gang med cancerrehabilitering, eller er færdig med det, eller er lige blevet diagnostiseret. Får manden herude i noget frisk luft og i en skov, og så laver de så meget, de nu engang kan, hvorhen de er i deres forløb. Ikke? Nogle de kan gå til den med en save, og nogle de kan gå til den med en økse. Nogle kommer herude og sidder lidt og hører lidt på fugle. Ikke? Og der er ingen grænse for, hvad man egentlig må herude, og hvad man ikke må herude. Altså, man må bare ikke overanstrenge sig. Hvis andre det egentlig har lyst, så synes jeg, de skulle melde sig til. For der sker i hvert fald ikke noget ved at være herude. Man kommer i kontakt med andre i samme situation. Og det er hyggeligt. Med kaffe bagefter ved bålet. Og ja, så det har været godt.